jeg gerne vise jer et korttræk. Og til det der skal jeg bruge 1, 2, de 2 røde damer. Og så vil jeg give kortene en forvandling. Godt. Så tager 13 kort fra toppen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Godt. Så skal jeg lige have min kameramand Rasmus til at tage et kort. Sådan, viser det til kamera. Ligger det øverst på bunken. Sådan. Sådan. Så lægger jeg ruder, dame øverst og hjertedame nederst. Så starter jeg med at stave til between. B-E-T-W-E-E-N. Og så resten af korten ovenpå. Okay. Og så til the, T-H-E. Og så staver jeg til 20, T-W-O. Og så staver jeg til red, R-E-D. Og så staver jeg til queens, Q-U-E-E-N-S. Godt. Og de 2 damer har fundet sig et kort, og det var dit kort. Nej. Ej, det var sjovt. Ja. Okay, godt. Nu vil jeg lave en tutorial for ham. Og I må undskylde, hvis jeg har en meget peach stemme, jeg ved ikke hvorfor. Nej. I skal jo bruge de 2 damer. Og så skal I bruge 13 kort. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Jeg tror, det var 14 der. Hvad? Prøv lige at tælle dem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13. Okay. Så fucking bad. Godt. Så siger vi lige til min kameramand Rasmus, at han lige skal trække kort. Og i det her tilfælde er det? I det her tilfælde var det spar 9. Godt. Så lægger I spar 9 øverst. Og så laver jeg det her, hvor I lige trækker kort af fra toppen med sammensatten, og så kører jeg bare videre. Og så holder I lige her, og så kører jeg bare videre. Godt. Så siger så, at jeg vil have ruder, dame øverst, og hjertedame nederst. I kan så lige selv vælge, hvordan I vil gøre. I kan også til hjertedame øverst. Ja, det er mig selv. Men så har vi jo så også bare 9 nederst. Og så staver I bare til between. B-E-T-W-E-E-N. Også nogen på. Og så T-H-E. Også nogen på. T-W-O. R-E-D. Q-U-E-E-N-S. Så alt der siger de between the two red queens. Det betyder sådan til på godt dansk, de 2 damer finder dit kort. Og så... Eller imellem de 2 damer. Og så har de så fundet spændende i. Det var alt, hvad jeg har for den her gang. See you next time.